ved at blive skrabet ud. Og der er bare et smag i munden, og mine tænder er ved at falde ud. Jeg vakler ud på gaden, folk ser mærkeligt på mig. De giver mig børnene væk og vender så sig den anden vej. Hvor jeg ved jeg ikke, men jeg ved jeg vil drikke. Halsen er tør, giv mig sprut for jeg dør. Burde gå hjem med min bil, ikke gå frem med de har spottet en bodega. Og det gør en siger alvor. Jeg drikker mig så fuld, at jeg bliver en mongol. Alkohol. Så fuld, at jeg kan køres væk i en rullestol. Alkohol. Og drikker du nok, det er mit kolididol. Alkohol. Hvis jeg fik lov, ville jeg sejle gondol i alkohol. På bodegaen er der venner, ja, nogen jeg har drukket med før. Efter 3 elefanter, så er halsen ikke længere så tør. Jeg har stadig penge, så jeg bliver nok længe. hvor der godt kan og glæde, det var bristende fra sæt. Der er sprut, der er bajer, lad os gøre som vi plejer. Lad os drikke os dumme, så vi brækker os i hovedet. Vi sidder og råber, vi sidder og håber, der skulle komme nogle piger, som lige så sødt siger. Hej, jeg hedder Blanca. Ja, jeg er Blanca. Er du til nams? Skal vi danse hele natten? Hvem har set den? Vil du tjekke kvaliteten? Bare sidde og håbe, for man er jo en tåbe. Lad mig sidde og drikke, for det sker jo nok ikke. Jeg vågner i en fængselscelle. Sengen er hård, men til gengæld smal. En læsbørn. Hvor mange fingre her er der? Men jeg har aldrig været god til en salg. Gratis logi for natten. Men der var ingen morgenmad. De ville gerne have nogle penge, men nu er jeg alene flad. Hvad pokker skal man gøre? Skal man jo fejre med flasker igen? Spørg folk. Har du 2 kroner? Så længe til ven. Det er stadig kun tirsdag. Der er lang vej til torsdag. Der kommer pisen. Der bliver fest, der bliver glæde, og alt man kan æde, det